I løbet af de seneste år er mængden af video på de sociale medier steget voldsomt. Grunden til det er, at brugerne husker 95% af det indhold, der er i en video, og kun 10%, hvis der er tale om tekst og billede. Hos Stackbird får du en professionel videoproduktion. Vi har mange års erfaring og har hjulpet nogle af de største danske virksomheder og organisationer med at lave videoer i høj kvalitet. Det skønnes, at videoer i de kommende år vil tegne sig for 80% af forbrugernes internettrafik. Så har du spørgsmål til jeres næste videoproduktion, så kontakt os nu på 21 67 32 16, og lad os høre, hvordan vi kan hjælpe jer.